Ja. Så klar. Ja, og det er gang i bålet hele. Det er så fint. Oplevelser og erindringer fra mit liv. Da jeg flere gange er blevet opfordret af mine børn, vil jeg nu forsøge at skrive lidt om, hvad jeg husker og har oplevet i mit livsforløb. 0-6 år. Det første, jeg egentlig husker, er fra da jeg var cirka 2-2,5 år. Det, jeg husker, er, at vi havde en karl derhjemme, der hed Hans Jørgensen. Kaldet Store Hans. Han kunne spille på harmonika, og om aftenen kunne han finde på at kravle op på taget og sidde der og spille på sin harmonika. Det var jeg meget betaget af. Jeg husker også, at vi havde besøg af min mormor og morfar, altså bedstefar og bedstemor. De sov oppe i gæstekammeret i en stor dobbeltseng under samme dyne, og om morgenen kravlede jeg under dynen og lå der og hyggede mig sammen med dem. Bedstefar og bedstemor stammede begge fra Als og har en gård lige uden for Sønderborg. Parentes Ellegaard. Bedstefars navn var Claus Clausen, og bedstemor hed Anne-Marie, kaldet Anne-Marie. Gården eksisterer ikke mere, da den blev eksproprieret til brug for den første lufthavn i Sønderborg, som siden er blevet flyttet til den nuværende beliggenhed. Jeg erindrer også, at vi besøgte dem på den gamle stråtægte gård. De boede på aftægt på gården, det vil sige, de havde en lille lejlighed i den ene ende af stuehuset, og skulle så have naturalier fra gården, såsom mælk og kartofler, kød og brænde med mere. Til gården hørte ca. 60 tønder land, hvilket var en lidt større gård efter den tids målstok. Jeg husker bedstefar siddende i sin gyngestol med sin lange pibe. Den var så lang, at den lå ned til gulvet, når han sad i sin stol, og et pibehoved så stort, at den kunne rumme et halvt kilo tobak, efter nuværende normer. Men dengang blev der røget noget, man kaldte grovtobak, hvilket blev købt i en stor... den blev købt i en stor pakke, cirka 1 kilo. De havde en stor gravhund, som bedstefar havde dresseret til at kunne sidde på bagbenene, når han sagde sit. I et kammer husker jeg, at der var en alkove, en lukket seng, som mor har fortalt, at de sov op til 4 børn i den samtidig. Oppe på en bjælke lå der en lineal på cirka 1 meters længde. Det var blevet brugt til afstraffelse af børnene, når det var nødvendigt. Der var en børneflok på 8 stykker, hvilket ikke var ualmindeligt efter datidens forhold. En af mors brødre faldt under krigen 1914-18. Den anden døde af sygdom. Den tredje, onkel Nis, har overtaget fødegården Ellegaard lige ved gården var der 2 frie grave med en lille firkantet indtagning og et jernkors. Det var en gravplads for 2 soldater, som var faldet under krigen under 1864. Onkel Nis og tante Christine, som jeg begge og meget af, måtte på et tidspunkt sælge gården til flyvepladsen og købte så i stedet for en ejendom i Søst. Jeg husker, at jeg var bruderdreng ved deres bryllup. Jeg var vel omkring 4 år på det tidspunkt. Min mor havde 4 søskende, Marie kaldet Midte, mor til Christen Jacobsen fra Kliplev og Anne, som boede i Harslev. Tante Midte, som vi kaldte hende, var gift med Karl Petersen, hendes anden mand. Den første faldt i krigen 1418. De havde en ejendom på Døbbelbjerg, lige i nærheden af skanserne. Jeg husker, at jeg var på ferie hos dem, hvor derfor var stort folkefest i Kongeskansen i anledning af
spørgsmålstegn, det ved jeg ikke hvorfor. Jeg vil tro, at jeg var cirka 4 år, da jeg blev ældre. 14-16 år, og derefter besøgte jeg tit onkel Karl og tante Mitte sammen med far og mor, og jeg skulle med, så de havde en at spille skat med. De havde på det tidspunkt købt et hus i Kliplev. En anden af mors søstre hed Anne. Hun havde Parkinsons sygdom og rystede så meget på hænderne, at hun havde stort besvær med alt, hvad hun foretog sig. Men jeg husker, hun havde en stor væv og vævede meget. Tante Anne blev gift i en sen alder med en gammel onkel, Jens, som havde en lille ejendom i Vemmingborg. De fik sammen sønnen Jens Peter Jule. Han er i dag maler i Broager. En stor del af de sommerhuse, der ligger omkring minigolfbanen, er udstykket fra denne ejendom. En af mors søstre hed Nora og var gift med Frans Høje. De boede i Tanslet, og jeg husker, at Herluf og mig har været på ferie hos dem. Tante Nora havde et iskjul, så det var lige noget for os. Transporten derover foregik med tog fra Tørsbøl til Sønderborg og videre med et andet tog, der kørte fra Sønderborg til Mommark. Den sidste af mors søskende hed Grete og var gift med Jørgen Mikkelsen. De havde en ejendom i Klinding lige uden for Sønderborg. Ligeledes huskede jeg, at jeg var brugerdreng med deres bryllup, og mor havde lavet en tale, som vi skulle holde. Jeg måtte op at stå på stolen, for at de kunne se mig. Jeg var kun 4-5 år på dette tidspunkt. Gården ejes i dag af min fætter Knud. Bedstefar og bedstemor døde med kort mellemrum. Jeg var nok omkring 4-5 år på dette tidspunkt. Jeg husker tydeligt bedstemor ligge i sin kiste. Det var det første døde menneske, jeg så. Nu skal jeg have næsten. Skal du have en sluk øl? Hvad? Så du skal have en øl, eller hvad? Nej. Ja. Hvis vi fryser dernede, så kan vi blive plads, for der er mere varme heroppe ved bålet. Nej? Min fars forældre hed Hans og Margrethe. Bedstefar stammede fra Lejegård Skov, hvor hans forældre havde en landbrugsejendom, som blev overtaget af en bror, som hed Nikolaj. Som jeg tydeligt husker. Han kom ofte og besøgte os kørende med hest og vogn. Ejendommen blev overtaget af min fars fætter, som hed Nis Jørgensen. Han var ungkarl, og ejendommen er ikke mere i familiens eje. Bedstemor kom fra Als, hun var født Madsen, og jeg husker at have været med på besøg hos nogle familie, der boede i en by, der hed Helvede. Okay. Jeg har desværre ikke kendt mine bedsteforældre, da I begge er døde, inden jeg blev født. Bedstefar døde i 1935, samme år som jeg blev født. Min bedstefar købte en ejendom i Tørsbøl, mit fødehjem. Den var oprindeligt noget mindre, men han købte yderligere jord til og havde ca. 75 tynde land. I alt inklusive noget skov og mose. En del af det tilkøbte jord var skov, som bedstefar ryddede, og andet var temmelig lavtliggende og moseagtigt, som han fik trænet og omdannet til landbrugsjord. Disse marker kaldte vi aldrig andet end Rytland og Svindmose. Jeg ved ikke, hvorfor navnet Svinemose, men det er tænkeligt, at der engang har været vildsvin i det terræn. En anden mark kaldte vi Franseslyk, opkaldt efter manden, som bedstefar købte den af. Han hed nemlig Frans. Min far havde 5 søskende,
Mads, Ditte, Anna, Jørgen og far, og så Grete til sidst. Ejendommen blev overtaget af min onkel Mads, men han måtte på et tidspunkt afhænde den til min far, som så måtte dele den med min onkel Lorens og tante Anne. De var nemlig gået fra en større ejendom i Strandløren, som de ikke kunne klare økonomisk. Grunden til, at onkel Mads måtte afhænde ejendommen var, at han havde været med i krigen 1914-18, og efter hjemkomst fra krigen var mere eller mindre ødelagt på krop og sjæl, og som følge deraf væste sig på krog og spillede kort. Samme skæbne overgik mange af krigsveteranerne. Samme skæbne overgik min tante Dittes mand, Christian André. De havde naboejendommen, som nu ejes af Jørgen Thomsen. Min onkel Mads, tante Katrine, købte en mindre ejendom i Vilsbæk. De havde 2 børn, Hans og Grete, som begge på et tidspunkt har været henholdsvis Karl og Pige hos far og mor. Jeg husker, at vi har været med på besøg hos dem. De havde ingen elektricitet på ejendommen, men klarede sig med petroleumslamper. En gang vi var på besøg hos dem sammen med mine 2 fætre, der strejfer vi lidt omkring, blandt andet til den nærliggende grusgrav, hvor transport af sand og grus foregik med tipvogne, der kørte på skinner. Jeg syntes, vi var spændende, og kom på en eller anden måde ikke tilsigtet, måde til at løsne bremsen, og hele toget begyndte at køre, og vi kunne ikke få det stoppet. Så det hele kørte af sporet. Vi spændte hjem så hurtigt vi kunne, og har aldrig fortalt, at vi har været i grusgraven. Nå, så er det afsløret. Ja. Da Ditte og onkel Christian blev skilt på et tidspunkt, de havde 2 sønner, Christian og Andres, aldrig kaldt andet end Kette og Andres. De var begge meget ældre end mig, men kom meget i mit hjem, nærmest som venner til far og mor. Fætter Kette var uddannet slagter og havde på et tidspunkt 2 slagterforretninger hos Far1 i København. Fætter Andres var uddannet i manufakturbranchen og var medejer af den største manufakturforretning i Slagelse. Begge mine fætre var økonomisk meget velstillede, hvilket vi nød godt af, når en gang vi besøgte En gang vi besøgte dem i en ferie sammen med far og mor. Vi spiste de dyreste og fineste steder, og i Tivoli måtte vi prøve alt, hvad vi havde lyst til. Er I klar der? Nej, det er så godt. overhovedet ikke. Nej, Overhovedet det er ikke. godt. Nå, jamen, det er mange at sige nu. Det er spændende. Der var ingen af dem, som fik nogen børn, og det var nok derfor, de var så gavmilde over for os og Herluf. Og jeg fik altid julegaver af Fældres, og de var ikke små. Tante Ditte blev på et senere tidspunkt gift med en maskinhandler fra Sønderborg. De boede i en stor herskabsvilla på Hertuhansvej i Sønderborg. Det var altid spændende at besøge dem. Det var altid det dyreste og bedste, som blev serveret. Det skete et par gange, at bedstefar fik lidt for meget at drikke, så jeg måtte køre bilen hjem. Jeg var vel 14-15 år på det tidspunkt. Hold op. Men der var ikke meget trafik på det tidspunkt, og man kunne simpelthen køre fra Sønderborg til Tørsbøl uden at møde en bil. Onkel Jørgen og tante Dorothea havde en ejendom i Aspel. Dem kom vi meget sammen med. Der var kun 2 års forskel på far og onkel Jørgen. Der var 3 børn i ægteskabet, nemlig fætter Hans, som var 2 år ældre end mig, og så tvillingerne Anton og Else, som kun var 2 måneder ældre end mig. Fætter Hans var uddannet snedker. Han var lidt af en enspænder og havde det i nervene. Han var flere gange indlagt på nervehospitalet i Augustenborg. Han havde det faktisk bedst, når han var på Grønland. Det havde han arbejdet i mange år. Fætter Hans omkom senere ved et færdigt uheld i en alder af 42 år.